Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video på Moody og Truckers kanal. Den her video det bliver lidt en hverdag med Moody, nok fordelt over et par dage. Der sker sådan lidt af hvert i de her næste dage, så jeg tænker, at der skal I være med. Og nu vil jeg egentlig bare gå ind og redigere. Det er jo hverdag. Naja, hun er i skole. Hun kommer hjem sammen med Silke, for de skal have gala i aften, og det er jo kæmpe galafest, de holder på deres skole. Og ellers så må vi jo se, hvad der sker de næste par dage. Velkommen til! Hej Pia! Så kom I hjem fra skole? Ja. Yes. Og I har lavet noget spændende i dag? Ja. Gala forberedelser! Woo! I skal simpelthen til gala i aften? Det skal vi. Og hvad skal I lave til det der gala? Der skal vi danse. Ja, vi skal danse, og vi skal spise, og vi skal... Ja, det er sådan alt muligt. De går all in med det her. Vil I se vores bord? Wow. Er det ikke pænt? Det er virkelig pænt. Kan vi se jer danse det der lancier? Men Max han kan også godt danse, det ved jeg. Men det er sådan noget, hvor... Ikke også Max? Det er sådan noget, hvor man står... Ja, jeg glemt. Har du glemt det? Jamen, jeg kunne næsten ikke engang finde ud af det, dengang jeg skulle danse det. Så. Det er sådan noget, hvor det er herrene der, og så skal man hilse på ej. Og pigerne, de skal jo selvfølgelig klædes om og være virkelig smukke i deres galakjoler og... Vi har også skrevet sygt mange sange. Vi glæder os virkelig meget til at se pigerne. Det gør vi også. Ja. Vi glæder os til at se os selv. Vi glæder os til at se os selv. Ja. Det bliver spændende. Hej skatte, Basse. Hej. Hvad så? Jamen, det er jo hverdag med Moody her. Okay. Så du er lige kommet hjem fra arbejde og skal til at spise en makrelmad. Ja. Det skal jeg nemlig have. Det er da godt nok virkelig lækkert. Hvad er det, du kan lide? Og kop kaffe? Ja. Nå, har du haft en god dag? Ja, det plejer jeg jo. Det er ikke alverden. Det er ikke alverden, du har lavet, eller hvad? Jo, det er det. Jeg arbejder. Hvad er det med dig? Jeg knokler dig. Ja, du gør, skat. Ja. Det er godt. Vores kunder virker ikke, og vi har søs så travlt. Virker de ikke? Nej. Og vi har ikke engang lagt mig op i noget. Ej, altså. Og vi har så... Oh. Men I har da lidt krøl. Ja, vi har én. Jamen, indtil videre ser I jo halvfærdige ud. Forfærdeligt. Yes, we have one krølle. Hej, Lala. Jeg skynder mig. Hvordan går det, piger? Vores hår er ikke så godt. Vores hår er blevet virkelig lort. Nå. Ja. Ej, I er smukke. I er jo smukke, uden I gør noget, ikke? Er de ikke smukke? Mega meget. Mega meget. Hvad laver Musse? Jeg er i gang med at vaske mine sko. Du er ved at polere balskoene? Ja. Har ikke rigtig andre, så det må være det. Det er da det. Og vi er ved at rydde ud, fordi som I nok helt sikkert ved alle sammen, så skal Leila og Max jo snart flytte hjemmefra. Piu! Og vi bliver bare vågne. Så nu er vi simpelthen ved at rydde ud i Moody's skab og se, hvad de kan bruge. Så er Naja og Silke klar til deres gala, og jeg synes da lige, at vi skal se, hvor smukke de er blevet. Wow, piger, var I flotte! Tak, tak. I er klar til at danse lancier, og... Det er vi! Wow! Tre er så smukke. Så forlader Moody Truckerman, fordi jeg skal i byen og spise. Og Max og farmand står og pakker ting ind. Flytter hjemmefra ting. Men det fortsætter I bare med, og så ses vi bare senere i aften. Det er blevet en ny dag. Naja er kommet hjem fra Silke. Og har haft en rigtig, rigtig dejlig galaaften. Ja. Den var simpelthen bare så god og så spændende, og det var bare hyggeligt, og det var god mad, og det var perfekt til at danse. Og, ja. Lige om lidt, så kommer Gustav ind ad døren, og så skal han være her i den her weekend. Og lige om lidt, der kommer der også nogen, der skal se vores hus! Igen. Du har krise, fordi din computer ikke virker. Det
Det har jeg faktisk. Den kan ikke gå på nettet. Nej. Er der nogen, der ved hvorfor? Ja, åben for wifi, det ved jeg godt, men det kan jeg ikke. Så egentlig kan du kun bruge den til at spille syvkabale. Er du klar til at forlade huset, fordi der kommer fremvisning? Det har været længe. Så er det fremvisning for 20. gang. Men det kan jo være, at lige præcis i den her vlog, at det sker. Ellers synes jeg godt nok, at vi skal til at lade være med at filme det, fordi at det bliver nævnt, det bliver nævnt rigtig tit. Det er sidste chance. Måske. Der går Naja og Gustav. Naja og Gustav, de er sendt i Netto på gåtur. Og Leila og Max er kørt ind i deres nye lejlighed. Og vi to, vi kører nok lige ind og ser, om vi kan købe noget til aftensmad. Ja, så går tiden der med det. Bare for at få tiden til at gå. Skal... Det er mega dyrt at have hussalg, altså. Alle de der fremvisninger, det koster jo hver gang, at vi skal til at køre alle mulige steder. Og Mini har vi også med på bagsædet i dens kasse. Fordi hun kan jo heller ikke være hjemme, når der er fremvisning. Det hele er bare ret bikset og bøvlet. Ja. Vi har simpelthen været i 3 butikker for at finde Mortens tips. Ja, nu må det snart være nok, og nu fandt vi dem. Ja, og nu skal vi altså smage dem. Hey. Er det reklame eller hvad? Nej, for det er bare vores. Ja. Vi har betalt for dem. Ja, nu åbner vi dem. Nu skal vi smage den her. For første gang. Wow. Tak. Hold op, de er sprøde. Ej, de er gode, mand. Mm. Ej, de smager sygt godt. Dem kan jeg godt lide. Ja, okay, lidt stærkt bliver det sådan lige pludselig. Åh, de er lidt stærkt. Ja. Det skal jeg nok lidt rødvin til. Mm. Men det er jo heller ikke ringe. Morten, dem kan vi godt lide. Nu kører vi stille og roligt mod Vojens. Nu har vi ikke mere at skal købe, så nu kører vi hjem. Jeg har fået et bud til jer. Okay. Og 1. maj er det fint. Det er 2,5 måneder. Ja, vi må prøve. Jeg ringer til jer, når jeg ved mere. Skat, jeg tror simpelthen på, at vi nok snart får et salg. Jeg tror altså også, vi har solgt noget. Ej, vi har i hvert fald crazy. Lige gennem bujer, og så er det 1. maj, det er godt nok også lige om lidt. Det er altså snart. Hold da kreje, mand. Ej, det er virkelig snart. Hvad er vi i? Vi er i februar, marts, april, maj. Altså, det er 2,5 måneder til. Ja. Shit, nu skal vi godt nok også have fat i dem, hvor vi gerne vil købe hus. Nu får vi godt nok travlt. Ej, det kan være, den her vlog, den får en helt ny titel. en helt ny drejning, det her. Oh my god, oh my god, oh my god. Ej. De har godt nok også fået et billigt. Det har de. Nå, vi har kun mistet 380.000 på det hus, der ikke har. Ej, hvor er det crazy. Oh my god. Det er vanvittigt, det er vanvittigt. Nå, men vi har ikke sagt noget til børnene endnu. Det får de at vide, når de kommer hjem. Nu kommer Naja og Gustav, og jeg skal fortælle, vores hus er solgt. Nej, se hvem der kom. Er I kommet ind i snevejr? Nej, 2 snebørn. Ej, hvor er det slemt. Nej, hold op, har I købt mad til hele ugen, eller hvad? What? Ja. Gustav, hvor længe bliver du? Hele ugen. Okay. Det tror jeg også. Så giver det mening. Nå, er det koldt? Nej, jeg bliver bange nu. Kom her. Nej! Naja. Nej. Naja. No. Vores hus, det er fucking sejt! No. Ja! Nej, er det seriøst? Det er rigtigt! Ja! Er det seriøst? Det er rigtigt! Nej, er det, men det er rigtigt! Seriøst, vi skal flytte. 1. maj. No. Om 2,5 måneder. En måned efter, din kom på søvn. Ej, joke. Det er rigtigt. Nej, det er ikke noget. Ej, nu kan der ikke noget. Ja. Nej, hvor så Ej. Ej, jeg har og det var da på tide også, kan man sige. Så godt da. Ej, så I køber det, Anna? Ja, det gør ja, vi jo nok. Åh, hvor er det så godt. Ej, det er lige, at jeg Men, der er lige et lille mænd. Ja, der er også et lille mænd. Det er altid sådan, når man skal underskrive på mandag. Der går 6 dage. Så går der 6 dage. 6 hverdag. Jeg tror slet ikke, det går op for mig. Nej, det er crazy. Nu kommer Leila og Max hjem. Ja. Yeah. Så nu skal de have nyhed. Ja. Der kom I. Hvor er I har da godt nok taget langsomt at komme. Ja, der er også næste år udenfor. Nå, har jeg fået svar? Ja. Hvad? Jeg har. Hej. Jeg har fået svar. Hej. Vi har fået solgt. Hej. Hej. Ja. Vi var solgt! Hej. Vi skal allerede ud først til mig. Pranker. Nej, det er ikke en prank. Det er sgu en prank. Ej, tillykke. Tak. 2 måneder efter I er flyttet, der skal vi flytte. Ej, hvor vildt. Er det crazy? Ja. Hvordan har vi skal på løret, så jo. Det er fedt. Au. Kan I se, når den bider mig? Ja. Jeg synes bare snart, det er en ting. Så bider den mig.
en ting i vores blogs, at Mini går amok. Det er en kælderhund. Nå, undskyld. Nå, tak skal. Godmorgen, Hanne. Godmorgen. Hvad skal vi? Vi skal til byggemesse. Altså, nu har vi jo fået travlt lige pludselig. Så ja. Rigtigt. Så skal vi i gang. Vi har kun 2,5 måneder, jo. Ja. Og vi har ikke fundet et hus, vi vil have endnu, jo. Vi skal ud og kigge et hus på onsdag. I skal blive ved med at se den her blog, fordi I skal huske, mandag skal der underskrives, og så skal der gå 6 hverdage, før at vi har det endelige ja. Ved du, hvad vi regner med, det er solgt, for ellers så kommer den her video slet ikke ud. Den er ikke længere. Ja, så kommer et renoveringsblogs. Ja, uh-huh. Og 15 flyttevlogs, og en masse videoer, der kommer lige pludselig. Om det bliver så godt. Det er godt. Det er blevet onsdag. Men ja. Som I kan se, er det en ny dag, for jeg er blevet klippet. Og det kommer I til at kan se i en helt anden video end den her video. Der er sket en lille bitte smule siden sidste klip. For at gøre en lang historie kort, så skrev køberen ikke under i mandags. Men de skal skrive under i dag, onsdag. Jeg håber, vi lige gør. I hvert fald, så sker der et meget, meget stort øjeblik lige nu. Og det er, at vi to skriver, vi skriver under. Trucker, er du klar? Ja, ja, vi er klar. Til at sælge dit hus? Da. Det er lige nu, vi sælger vores hus. Så bliver der skrevet under. Så skriver jeg, hende og skriver under. Jeg gør ikke. Nu har jeg solgt vores hus. Du har solgt dit hus! Det er altså for mærkeligt. Vi har boet i snart 30 år. Det er så mærkeligt. Nu skal vi ind og se på et hus i Haderslev. Det er sådan en helt anden historie, en helt anden vlog måske. Men nu venter vi 6 hverdage. Og så jubler vi, og så kommer den her video ud. Ja! Vi har så vores hus! Vi skal ud til Haderslev! Ja, rolig, Anne. Rolig. Skat, der er gået 6 dage. Ja, det er det jo. Nu, det er en halv time siden. Vi har solgt vores hus! Det var det. Det var det, Vojens. 29 år. Farvel, Vojens. Vi ses i Haderslev. Det gør vi. Så derfor glæder jeg rigtig meget, for der kommer selvfølgelig vlogs fra vi køber et nyt hus. Der kommer flyttevlogs, der kommer pakkevlogs, der kommer rigtig mange vlogs. Renoveringsvlogs. Mange renoveringsvlogs, for det hele huset, det skal bygges om. Så det er bare at gå i gang. Glæd jer. Og tusind tak, fordi I så med i den her video. Den har nok været lidt lang, indtil vi kom til den endelige afgørelse. Det har også taget lang tid. Ja, vi er glade. Så tak, fordi I så med. Ha' det godt. Hej hej. Hej. Hvad skal vi så alt det her op nu? Det skal du. Hvad? Det skal du da, skat. Det er jo til ære for dig. Ej, hvad er lige ved at få jeres stop?